Hej alle sammen. Det er Jes fra Nordic Golfers. Jeg står her med Oliver Suhr, fordi vi har indgået et samarbejde her for 2019-sæsonen af. Og vi er rigtig glade for, at du har lyst til at være med på holdet og være ambassadør for Nordic Golfers. Ja. Vil du fortælle lidt om dig selv og hvad din golfplan er sådan fremadrettet her for i år? Jeg kan godt lige hurtigt fortælle. Oliver Suhr. Har spillet golf, siden jeg kunne gå. Blev professionel for mange år siden, 2008 tror jeg. Spillede en lille smule Challenge Tour, for det meste Nordic League, hvor vi er nu, Eco Tour, som de fleste nok kender mig for. En alvorlig ulykke for år tilbage. Hvad var det, der skete der? Det var noget vandrutsjebane, og ja, det er nok ikke noget, vi behøver at komme ind på, fordi det bliver en lang historie. Men man er tilbage og spiller fuld tid igen, og spiller fint. Jeg vil gerne prøve at komme lidt tilbage på Challenge-turen, og det er jo her, at ligesom er springbrættet, i hvert fald til at spille sig varm, og så er der jo noget turskole sidst på året, men hvorfor ikke prøve at komme i top 5 på Nordic League? Så der er vi jo rundt i Norden, og blandt andet her i Lisefarm, hvor vi er nu, ja. Og I også er godt tilknyttet. Ja. Ja, og kan vi på Nordic Golfers være med til at se, om vi kan få Oliver på Challenge-turen, så vil det være helt fantastisk. Og sammen vil vi også sende nogle nyheder, vi vil sende nogle baneanmeldelser, der vil være noget video til jer fra de forskellige steder, vi besøger. Blandt andet her fra Elisefarm i Sverige, i Skåne, som også er besøg værd. Så jeg ser frem til et super samarbejde med dig. Også mig. Ja. Det bliver godt. Det er godt. Og jeg skal nok vende tilbage og selvfølgelig anmelde de steder, vi nu spiller. Ja. Det er jo oplagt, og man kan sige, jeg ser det jo over mange dage. Så, ja. Ja. Så det glæder mig til. Ja, det ser vi frem til. Så vi ses på Nordic Golfers. Ja.